klar? Velkommen tilbage. Mit navn er Victor. Og Francis. Far og søn. I dag så skal vi jo lave en klassiker. Noget Chokolademousse. alle elsker. Ja. Så simpelt som det kan være. Og det er igen vigtigt med gode råvarer. Og for at få gode råvarer har vi snakket med vores gode ven. Ja, ellers gør vi det ikke. Nej. Det skal være verdens bedste chokolade, og så... Og det er jo faktisk ikke kun os, der siger det. Han har jo vundet rigtig mange priser for at lave verdens bedste chokolade. Det er jo Frisholm chokolade fra Mikkel og Cindy. Man må aldrig glemme den stærke hustru. Ja, der laver fantastiske chokolade også. Lige præcis. Fylde chokolade. Men nu har vi jo fået sådan en dejlig stor pose her. Vi har købt en dejlig stor pose. Vi har fået ny køkkenhjælper. Og egentlig så skal vi bare lave en fuldstændig traditionel franske klassik chocolat-mousse. Chokolademousse. Eller mousse au chocolat. Ja. Det min mor gjorde det ofte til os, når vi var barn. Præcis. Vi brugte også selvfølgelig mørk chokolade. Det her, det er jo ikke meget dyb mørk chokolade. Den er 64. Den. Ja, den er en lille smule mere parfumé, og så en lille smule sødere. Mere mild. Ja, så den er lidt mere pleaser. Ja, fordi jeg har fundet ud af det også, når man laver chokolademousse med rigtig mørk chokolade, 70-75%. Det bliver meget kraftigt, meget tung. Ja. Og så kan man godt sådan... Så man kan blive lidt écœuré. Mættet. Ja, den er mættet fornemmelse. Sanselig mættet. Så jeg synes, den der er meget fortsætter længere i munden og alt det. Okay. Den fortsætter længe i munden. Skal vi i gang, eller? Lad os få den ind i munden også. Så det vi skal gøre først, det er jo, at vi skal smelte noget chokolade. Og for at smelte chokolade, der er mange måder at gøre det på. Der er også mange forkerte måder at gøre det på. Der er kokoskulde, så Edouard der er altid med, når der er kokoskulde. Chokoladen op med smør. Nej, chokolade. Du putter ikke chokoladen op med smør. Du starter med chokoladen. Der er 200 gram. Vi smelter chokolade. Der er ingen grund til at smelte smør. Nej. Samtidig. Vi kan tilsætte smør efter ind i varme chokolade. Præcis. Ja, og det skal smelte omkring 48-50 grader omkring. Jeg vil sige 48 max. Det er en chokolade, der er meget... Hvad er det? Skal bare passe på den. Pas godt på det, ja. Pas godt på det. Ja. Så over på et bain-marie. Ja. Gryde med kogt vand. Så tager vi til bain-marie. Vi har vores chokolade ovenpå en gryde med lidt kogende vand. Det hedder et bain-marie. Det smelter. Hedder det bain-marie? Hvordan ved du det? Det er fordi, at der er en, der hedder Marie, der bader den. Nu skal vi vente et par minutter. Vi skal bruge 6 æg, og vi skal adskille æggeblommer og æggehvider. Ja, så æggeblommer her, æggehvid. Yes. Jeg viser, nu har jeg jo lært lidt af dig, ikke? Så der er den franske, jeg er kok, jeg deler min æg sådan her, det er dumt, det tager lang tid, fordi blomme kan ødelægge. Det var, prøv at gøre det ordentligt. Jamen det var for at vise risikoen. Viser jeg nu en god måde at gøre det på os? Så det er den meget professionelle måde, ikke? Skal vi se, om det også går galt. Nej, det gør det ikke. Skal lige have det hele med. Så vil jeg gerne vise en lidt mere brugervenlig en, ikke? Så kan man simpelthen gøre sådan her, direkte ned, så tager du klør 5, stille og roligt, bum, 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 bum. Ja. Ja, det er godt, at ikke er kok. Ja. Mamma mia. Ja. Jeg tager jo, for mig så handler det om at vise alt. Har du vasket hånden godt ordentligt ind i æggehvide? Se, nu der er ikke blomme i min æggehvide. Men det er jo fordi, det skal ikke være så perfekt. Det skal jo være for alle, ikke? Der er jo nogen, der har svært ved at smadre det. Det er så fint. Vi er ikke perfekte. Og så har vi æggeblommerne. Ja, det kunne være perfekt. Ja. Smelte chokolade stille og roligt. Ja, I kan lige se med her. Og Victor har ikke gjort noget forkert endnu. Ikke endnu. Ikke endnu. Det er jo vigtigt, at der ikke kommer vand ned i det her, ikke? Altså, hvis der kommer bare den mindste dråbe vand i, så... Jeg synes, det er lidt vand, så stiver det. Når chokolade er smeltet, så det bliver lige der 1 minut, og så begynder vi at piske æggehvide. Ja, og så går det stærkt. Nej. Og de sætter vi en lille smule sukker i æggehvide, så de grønne ikke, så de står flot og blank. Ja. Flot og blank. Bec d'oiseau. Bec d'oiseau. Som man siger. Så vi æggeblomme ind i chokolade. Et forsøg på et af gangen. Piske. Ja. Hårdt, blank, også elastik. Ja. Tit. Og så blander vi en 3/4 af æggehvide ind i chokolade med piskeris. Og så vender man det sidste i. Og så man vender det sidste i. Ja, tak. Og så sætter vi det på køl i minimum 2 timer. Fordi så sætter sig
Det har brug for lidt tid for at sætte sig og binde. Ja. Og det er det, der gør, når man... Så får du den der perfekte luftige... Ja. Okay? Yes. Godt. Skal der smør i nu? Ja, nu er det smeltet. Ja. Chokoladen er smeltet. Ja. Flot og dejligt. Så nu tilsætter vi smør? Ja, nu tilsætter vi smør. Dut. Nu vil nogen spørge, kunne man bare putte smøren sammen med chokoladen? Det er der jo mange der andre, der gør. Når du smelter chokolade i høj temperatur med smør i, så du får en meget flydende produkt. Ja. Og det skal blandes, så det er op til dig. Men jeg synes, at det er en god idé at bevare sammensætningen af smør. Når du smelter det i højt varme med chokolade, så synes jeg, man taber en lille bitte smule måske den der smør-effekt. Ja, fordi jeg vil sige allerede nu, bare til bemærkning, jeg har aldrig gjort det på den måde nemlig. Nu laver jeg ikke chokolademus særlig ofte. Men den står meget stivere, altså den står flottere. Den står nærmest som pisket smør med chokolade. Men skal I begynde at piske æggehvider? Vi skal begynde at piske nogle æggehvider. Mitos on secondaire. Okay. Så nu skal vi piske nogle æggehvider. Ja, og så måske tilsætter vi en lille smule salt. Hvorfor det? For at komplicere smag, når man spiser det. Ja. Vi håber, de pisker op, fordi der ikke er blomme i. Ja, kunne jeg jo æggehvide. Nej, du kunne ikke æggehvide. Nej. Det var en dansk joke igen. Hvornår vil du begynde at tilsætte lidt sukker? Når det bliver lidt pisket op. Der er ingen grund til at piske hurtigt. Det går ikke stærkere? Nej, fordi det drejer sig om at sætte luft i æggehvide. For når man pisker med hånd, så der er ingen grund til at være hurtigt. Nej, det kan man ikke. Nej, man skal have den teknik til at sætte luft i. Ja? Godt. Og så når de har begyndt at skumme lidt mere tæt, så accelererer vi. Så accelererer vi. Så op. går det stærkt. Ja. Er det nu, eller er det når du ikke har så store luftbobler? Når skummer en lille smule mindre bobler. Nu accelererer vi en lille smule. Ja, lidt. Ja. Sådan. Samtidig tager vi chokolade op. Så kan man lige se teksturen der. Nu er den dejlig flot og hvid. Mere endnu. Ja. Så nu tilsætter vi æggeblomme i chokoladen, okay? Jeg pisker. Så sætter vi en lille smule sukker. Ja. Sådan en der. Ja, 3-4. 2, 3. Sådan. Så sænker vi en lille bitte smule hastighed, så det giver os tid til at lade det lidt færdigt. Godt. Så den skal man tænke over, den er klumper. Ja, fordi det skal piske. Sådan. Det er ikke en mayonnaise. Nå, wow. Og nu kan jeg jo mærke, at den er sej. Ja. Så stopper jeg. Det går hurtigt, det. De mangler en lille bitte smule. Du ser, de er stadigvæk ikke helt sikkert samme, vi kunne ønske. Ja, det er fint. Nu tjekker vi æggehvide igen. Sådan. Okay. Man kan mærke, der er lidt æggeblomme i det æggehvide. Kan vi have en tredel? Nå. Det er jo en lille portion der. Det er til... Må jeg prøve? Jeg skal det skal gå meget hurtigt, fordi ellers stiver det. Ja. Det skal gå meget hurtigt, så jeg skal blande den sammen. Ja, og man blander midten fra og kanter. Man skal tage chokolade i midten også, ikke? Se, Victor. Man skal fortynde chokolade, fordi det stiver hurtigt, så man skal skynde sig. Det skal I bruge for lang tid. Nu har vi fortyndet chokolade, okay? Ja. Så der er lige tidspres der. Det er ikke der, man lige stopper op. Og så nu blander vi rester hurtigt. Eller hurtigt. Yes. Og så starter du der. Og så skal du bare vende forsigtigt også, ikke? Så vi ikke ødelægger den flotte luft, vi har fået. Sådan gør man. Fra centrum til kanter. Fra centrum til kant. Ja. Og så man gør så, fordi der er mere plads i den skål til at blande sammen i. Se.
Du skærer i midten, blander ind. Skærer i midten. Stille og roligt. Kan du se bevægelse? Skal jeg prøve? Ja. Det er jo typisk, det er, fordi mange tænker, at det ser da sindssygt let ud på kameraet. Centrum og kant. Nej. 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 Du skal have den på i dag. Altså, nu gør jeg gør sådan her derhjemme, for eksempel, ikke? Ja, men vi skal have en mus, ikke? Se centrum. Okay. Sådan. Det er færdigt nu. Vi kan ikke røre mere i det. Du kan bruge en dejlig flot skål. Eller man kan jo anrette små glas med chokolademus. Ja. Det er jo nu, du skal anrette den. Ja, nu hvis du har lyst, du kan hælde det i. Du ser alligevel, det er meget. Der er nok til 6 personer der, ikke? Og vi har brugt kun 200 gram chokolade. Det betyder, at det kan være, at vi har brugt en meget dyr chokolade. Det er ikke en dyr chokolade, det er mange Det er ikke en dyr chokolade for kvalitet. Præcis. Men man kan bruge satans en dyr chokolade Fordi du af bruger... høj kvalitet, fordi man bruger så lidt. Det man skal huske på, det er jo, igen, hovedsmagen i den her ret er jo chokolade. Bruger du en dårlig chokolade, så smager din chokolademus dårligt. Jo, men hvis du bruger en dårlig chokolade, så det kan være, at det ikke rigtig kakaosmør der i. Ja, så går også Så det vil smage andre ting. en chokolade. Ja, og en billig chokolade, skal du vide, det er nogle rester. Ja, der er jo... Kakaopulver er ikke af høj kvalitet, eller kakaobønner, eller den pulver, de bruger, er måske en rest. Ja. Det er ligesom problematik som med olivenolie. Præcis. Og der bliver brugt nogle mærkelige ting, kemikalier i, for at få så meget ud af det, for at sælge det så billigt som muligt. Så husk, brug en ordentlig chokolade. Amina, har respekt for dine gæster. Ja. Nu hvor man putter så få ingredienser i, så de her æg er fra Stengården, købt og betalt. Chokoladen er fra Frisholm, købt og betalt. Smør, god smør fra det bedste man kan købe. Ja. Det er så simple ting, så derfor så skal de smage det bedste. Og det gør du kun ved at bruge lidt ekstra penge på at købe noget ordentligt. Til gengæld så kan det smages. Og her har du dessert til 6 personer. Amina, vi lærer ikke chokolademus hver dag. Når vi lærer det en gang indimellem til en fejring. At glæde vores familie eller venner og alt det. Så det synes jeg er vigtigt, at vi gør noget ordentligt. Kun det bedste. Det er jo respekt til dem, du ses med. Ja. Det er jo en glæde. Så, Victor. Nu skal det på køl. Der var jeg hurtig. Ja, du var lidt hurtigt, ja. Nu sætter vi det på køl, fordi fidus, eller hemmelighed, eller den magiks moment, det sker, når den der står 2 timer på køl. Ja. Så det betyder, at du kan gøre det, før du tager afsted på arbejde om morgenen. Der har du masser af tid. Lige inden børn skal afleveres. Lige før du skal aflevere dine 3 børn. Ja, så pisker du lige din chokolademus. Så pisker du meget til din chokolademus. Vi tilbage om 2 timer for at se, hvordan det... Vi kommer tilbage om 2. Men skal den have film på, eller lige meget? Nej. Nej. Godt, på køl. Mine damer og herrer. Flot 18. Chokolademus. Der er gået 2 timer. Mars og minus. Og nu er chokolademusen klar. Tager du det op? Med begge hænder. Ja. Det kan godt ligne. Den står nu. Simpelthen. Er du klar? Jeg tager den over hovedet. Bare kald. Ja tak. Jeg husker jo en restaurant i Paris, hvor at man simpelthen får sådan en stort, kæmpe skål. Det er simpelthen bare sådan noget lige betum. Så bare sæt den ind på bordet, og så tager man til hjertet begærer. Eller hjertet stopper. Du kan se, det er en mus. Det er en mus. Du er en mus. Det er en mus. Måske kan vi høre det. Har du gode lyde? Jeg kan lige prøve. Skal vi smage? Ja, hvad skal vi? Prøv at se her. Den er flot. Meget mildt. Alle kan lave den, og alle kan spise den. Men jeg mener, når du skal spise en stor kugle, ikke? Sådan. Så har du det godt. Jeg mener, så. Og i gamle dage, så kan jeg huske, at jeg serverer sådan en skål med chokolademus. Og så stikker jeg i det den der cigarettedej. Fordi så man kan rulle det, og så du har en kæmpe cylindre. Sådan en sprøde biskuit, man kan dyppe i. Det var en god idé.
Ja. Det her- Men det viser vi næste gang. Det her det er en chokolademus med en god chokolade. Du kan smage frugt, du kan smage chokoladen. Den er bare helt afbalanceret, ikke for sød. Det smager rigtig godt. Det er det bedste bud på en chokolademus. Mus. Tak. Chokolademus til dig. Tak for dig. Tak fordi I så med. Det er en fornøjelse. Eller i hvert fald for mig. Tak for det.